Ik zeg papkoen op schok. Ik heb schotfinale bij Flapsnap. Det kan være noget med brændstof blandet, hvor står der speed break. Det skal vi i hvert fald ikke bruge. Jeg tror, det er flaps, den der. Nu har jeg trykket en gang. Der sker ikke noget, som man skal stå på minus. Flaps label 7%, tror jeg der står. Jeg kan ikke læse det. Nej, man har allerede 5% flaps på, når man sådan... Det er jo sådan, at jeg kan læse, hvad der står. Vi kan godt sætte lidt den flaps på, at jeg kan læse det. Der står 30... 190... Det flap label 17, det kunne godt, der kunne godt være lidt flaps på. Så. Skal lige huske at lige fjerne det igen. Jeg tror godt, den kan flyve 180 lige ud. Med lidt flaps på, men så ikke nok meget mindre. Men altså, det skal man altså vide, inden man gør, så man ikke begynder at lege med minimumshastigheden 300 meter over jordfladen. Så skal man jo vide på forhånd, hvilken settings. Jeg kan bare lægge mig ned for det ordentligt i ryggen. Så. Nej, man skal jo vide, hvornår flyet stråler, ved hvilken hastighed og flaps og sådan noget, ind, lige når man flyver lige ud. Jeg tror nok godt, der kan flyve 180 IS med en lille smule flaps på. Godt sæt, der er 175. Eller 170, så skal man nok ikke lavere ned. Så er der sæt, når jeg er på 175. Eller 170. Yes.
Hvis man faktisk lidt sulten, så man kunne smøre mig mad, det optager sig ikke på video. Klokken 3. Skal også stege pølser i aften måske. Så skal det i morgen. Men det ser meget grumset ud, men det er noget at gøre med, jeg tror, der er disse skyer, eller det er mærket. Så er vi stadig højt op, og plus teksterne står i vattelåg. Så jeg kan ikke se, jeg kan kun se højden på kameraet, jeg kan ikke se, om den drejer sådan der.
Yes. Så fik jeg en bid brød. Jeg tror, man skal have hjulene ude. Hov. Simpelthen som om vi har fået airbrakes på eller sådan. Vi vil se, hvad der er sket der. Og jeg tror, vi skal have hjulene ude, når flyver så langsomt. Så må jeg lige lægge mig. Luk, jeg tror landingsgearet er op. Landingsgearet der. Motoren er jo simpelthen... Jeg ved ikke, hvad der skete der. Motoren er på 100. Jeg ved ikke, hvad der skete. Den er på 0. Farten er på 0.